God aften og velkommen. Vi er klar med en frisk gang, så det synger. Jeg er rent faktisk så klar, så jeg næsten er til at kigge igennem. Og herover sidder orkestret, som hver uge er til eksamen i fuld pensum. Det er The Antonelli Orchestra! Sidste gang, der havde vi jo besøg af den glade klasselærer Mette Uhrenfeldt, og lad os lige tage et kig tilbage på, hvordan det gik. Mette er klasselærer for 6. X på Sankt Hans Skolen i Odense. Hun underviser i dansk, engelsk, billedkunst og naturligvis musik. Jeg er rigtig, rigtig glad for musik, og jeg har alle mulige forskellige former for musik. Både lidt kor og musical og lidt af den sådan lidt mere almindelige musikundervisning også. Hvilken musikstil er der, synes du er stærkest i forhold til det her spil? Pop? Ja. Men det er ikke let for. Men selvom pop rent faktisk var en af Mettes kategorier, valgte hun at lægge ud med Anne Linnet. Dine øjne skinner, tag og kig den anden vej. Og det viste sig at være en glimrende idé. Lås teksten. Ja! Heller ikke i anden sang blev det til kategorien pop, men derimod til Grease. Lås teksten. Nu er der nowhere to hide. Ja! Mette har nu 5.000 kroner og er 8 sange fra at løbe med den halve million. Jamen, velkommen tilbage. Jeg håber, at du går hele vejen den her gang. Nu skal det gøres færdigt, ikke? Ja, se, at du er kommet sådan et sted, at jeg ikke engang har haft anledning til at fortælle dig om de tre livliner. Så nu gør det bare lige for, at vi er sikre på, at det er på plads, hvis du nogensinde skulle få brug for dem. Der er jo en hjælpesanger, to ord og tre linjer. Og så er lige, jeg skal høre de to herrer, der sidder derovre. Vil du lige præsentere mig for dem? Herover der sidder Jonas. Ja, hej Jonas. Jonas, han er en god gammel ven og en kollega. Ja. Hvad er hans speciale musikal, siden du har taget ham med? Det er alle de blinde og de sorte. Okay. Så er der styr på det, ja. Og den anden? Det er Hasse. Ja. Og Hasse, hej, Hasse. Han er min rigtig gode gamle ven. Altså, han er ikke gammel, men vores venskab er gammelt. Og vi har spillet sammen i mange forskellige sammenhænge. Og han tager sig af de gamle og jyderne, var jeg ved at sige. Han, de gamle og jyderne? Ja. Dem skal så de blinde, de sorte, de gamle og jyderne, det er ordentligt derovre. Og så tager jeg resten. Okay, fair nok. Godt så. Men lad os se, om du overhovedet får brug for dem. I forløb, så går det jo strygende, og nu spiller du om 10.000. Hvilken kategori? Ja. Grand Prix. Grand Prix. Giver du knus, snapshot eller Fenders vild med eventyr? Giver du et knus? Okay. Jamen, det skal da blive et dejligt genhør med denne her Grand Prix-ting fra 83. Jeg skal bare bruge tre ord for dig. Ja. Er du klar til det? Ja. Det er ondt. Så går jeg herned og hæpper på Grand Prix-sangen. Dreng, jeg skal have noget Grand Prix nu, eller jeg bliver sindssyg. Det var så det, det var det hele, det er lidt mærkeligt, ikke sandt? Nu har vi delt det, vi skulle dele, det var gnisten, der forsvandt. Nu står du før den sidste bro og tripper lidt, ved ikke helt, hvad du skal sige. For pokker det med ordet er så lige fedt, det hele er alligevel forbi. Giver du et knus? Før du forsvinder. Ja. Lås teksten. Yes. Der var ikke så meget slinger i valsen der. Lad os se, om du har ret. Ja.
det op på de 10.000. Ja. Næste trin, det er jo det interessante trin, hvor du ikke kan miste pengene igen. Så de 25.000, du spiller om nu, dem kan du ikke miste igen, hvis du sparer den. Hvilken kategori skal bringe dig derop? Det skal være pop. Pop? Ja. Der kom den. Hvis du forstod Sanne Salomonsen, eller hvad nu hvis, Alex og så Nick og Jay, hvis vi når så langt. Ja. Og så er det, du spørger, er du Sanne, eller er du Alex, Nick og Jay, så vil jeg helst lege Sanne. Okay. Hvis du forstod. Det tror jeg godt, jeg forstod. Tre ord adskiller dig fra de 25 umistelige 1000 kroner. Okay. Det er det hele. Tre små ord til sidst. Var du frisk på det? Ja. Så kører vi. Yes. Ja, Sanne. Nu skal jeg tænke, hvad jeg sang før. Fordi sang er noget med øjne. Fordi så er det jo løgne. Det er fordi... Ingen besked om, hvor du gemmer dig. Jeg kender dig nu. Kender dine øjne. Det sang jeg. Ja, sådan husker jeg det. For det stod der. Kender dit forsvar og dine løgne. Lås teksten. Ej, hvor er det ærgerligt. Gud, jeg tænker mig ikke om, jo. Du bliver nervøs. Du sang en argumentation frem, og så låste du teksten. Ja. Fortryder du det nu? Altså, det håber jeg ikke at gøre, men det er fordi, jeg glemte lidt, at det var til 25.000. Og det er der, det ligesom sker. Ja. Men det har været rigtig sjovt. Jamen, i lige måde. Men lad os se, om det fortsætter. Ja, det kan jo være, det gør det. Må jeg holde dig i hånden lidt? Ja, det må du meget gerne. Jeg er også lidt nervøs, faktisk. Okay. Lad os se. Bertram, kom lige op. Du må godt komme op. Ved du hvad? Kom lige op, Bertram. Kom lige op og giv mor Knud. Jeg så bare ned på ham. Han var ved at gå helt spring i luften. Og den blev grøn. Se, ja. Det er jo din søn. Ja. Og din mor. Ja, faktisk. Ja. Hej, hej. Hej, hej. Men lad mig sige, fordi det er jo ikke de eneste, du har taget med. Altså hele det der selskab nede er jo dit. Ja. Hvem er alle de mennesker? Det er en hel masse gode venner og kollegaer og elever og familie og sangveninder, som tog med herover for at bakke mig op. Den det er fantastisk. Ja. Så I andre kan da godt give dem en hånd for det initiativ. Det er så fantastisk. Jeg tænker, at du har 25.000 nu, som du ikke kan miste. Ja. Får de der mennesker sådan øl på vejen hjem eller noget? Altså i virkeligheden, så har jeg 0 nu. Fordi det var det, der koster at transportere dem over, eller? Ja. Okay. Og så er der lige en bilregning, som mine forældre har betalt. Så pengene, de gør lige sådan her ved mig, og så går de forbi. Okay, så godt. Nu starter. Ved hvad, så sætter I jer ned, så går vi videre, fordi du skal også tjene noget her. Vi skal videre mod 50.000. Ja. Skal det være Love, Diva og Fællessang, Nullerne eller Rock, der bringer dig derhen? Det skal være... Altså nu, det er så meget tid til en Fællessang. Vi skal have Fællessang. Ja. Selvfølgelig skal vi det. Poul Krebs, så nogen som os, eller Shubidua, den røde tråd? Så nogen som os. Så nogen som os.
Nu er vi jo kommet lidt højere op i prisklassen. Ja. Derfor er der også lidt flere ord, jeg skal bede om denne gang. Så det er faktisk 7, jeg skal bede om nu. Okay. Det ryster dig ikke, vel? Nej. Stadigvæk. Prøv at se. Jeg har 3. Du har 3 livliner, du har ikke brugt noget, og du har bragt op på de 25.000, du ikke kan miste. Super. Vi skal have noget Poul Krebs for dig. Ja. Og noget Poul Krebs herop. Louise Nobe, vil du ikke bede drengene om lige at spille noget Poul Krebs for mig? Kan I så spille noget Poul Krebs? Kom lige og sæt dig. Kom lige og læg dig. Kom, lad mig mærke dig igen. Kom lige og hold mig. Hold lige lidt om mig. Kan vi sige, vi starter herfra nu, min ven? Vi har været ude i universet som to satellitter hver sin vej. Men heldigvis så er vi landet, og du lige i nærheden af mig. Som nogen som os har jo brug for en kæreste, og den kæreste jeg tænkte skulle være dig. Så sæt dig. Vi er jo lige ved at lære det. Og så kommer dansklæren jo op i mig. Ja. Vi er jo lige ved at lære det, men det er jo altså, vi er jo lige ved at lære. Det vil jeg også have mærkeligt, ikke? Ja. Vi er jo lige ved at lære det. Og den er gratis. Og så alligevel. Altså, jeg ved det er det. Ja. Vi er jo lige så din overvejelse går på hvad? Hvis du ved, det er det. Lås teksten. Var det dumt? Det er dumt, det er gratis gæt, siger du. Ja. Men jeg siger, det er selvfølgelig dumt at gå herfra. Uden at have brugt sin livliner. Men så har du været en taberspiller. Og det er for sent. Under alle omstændigheder. Så lad os se. Ja! Vi kunne måske... Vi kunne måske have været lidt gavmilde over for dansklæren med en lille apostrof. Ja, det vil jeg gerne. Ja. Det var sådan, du sang, og det viste sig at være rigtigt. 50.000 er du oppe på nu. Ja. Jeg skal høre engang, nu ved vi jo allerede, nu er der jo penge til dig selv. Ja. Og hvad skal pengene sådan principielt bruges til her? Hvis du nu går hele vejen op til 500.000, hvad skal pengene så bruges til? Altså, sådan, der skal jo selvfølgelig lidt hygge, og man skal jo, jeg har jo lovet is over det hele. Så på en eller anden måde, så har vi faktisk også... For 500.000 kroner is? Nej, for 50.000. Okay. Der er jo rigtig mange elever på Sankt Hans Skole, men de kan ikke altid få is. Men 6. X skal jo have is, og det må... Jeg må sige, at de er vel hjemme, de der is, ikke? Det vil jeg mene. For 50.000 kroner burde der være is hjemme. Jeg ved godt, at der er lidt for mange elever i hver klasse, men for 50.000 burde man altså kunne få en astronaut eller et eller andet, ikke? Jo, så er der både is og vingummi. Okay. Og det vil være godt. Det er fantastisk. Ja. Nu kan du spille 75.000, så der måske også ender med at blive noget til dig selv af alle de der penge. Ja. Men hvilken kategori skal bringe dig op på 75.000? Det skal være rock. Det er det, det skal. Honky Tonk Women, Rolling Stones eller Toto, Hold the Line? Det skal være Hold the Line. Det skal det da. Har du skole den? Nogle af de der steder, du spiller i orkester, eller en fugtig aften på en karaokebar, har du nogensinde stået og skole den? Ikke sidstnævnte, men jeg har da lyttet lidt til noget Toto og har sunget lidt Toto. Ja. Sådan. Men det bliver så første gang på tv. Det gør det. Og det sker lige nu. Ja. Jeg skal bare bede om
5 år, okay, når musikken stopper. Ja. Så det er peanuts. Du har klaret det, der er værre lige før. Ja. Så det skal nok gå. Ja. Okay, og nu skal vi så bede om to. Jeg har lyst, og jeg siger bare lås teksten. Du spiller om 75.000. Ja. Du har alle tre livliner. Hvis det der er forkert, så ryger du ned på 25.000. Hvis det er rigtigt, så kommer du på de 75.000. Der er 50.000 kroners forskel. Tak. Det følte du ikke trang til. Jeg er heller ikke matematiklærer, så det var rigtig sødt af dig, du lige... Jeg tog det bare lige. Så vi har det på plads, ikke? Ja. Tak. Lad os se, om det der er teksten til 75.000. Ja. Jeg tror godt, I kan smutte ned og få en bajer nede på værtshuset. Jeg tror, du har ret. Bare læg et nummer, så ringer vi, hvis det på noget tidspunkt bliver brugt. Vi kan vel sende regningen? I sender bare regningen til hende. Hvad vil du? Du vil videre til 125.000, vil du? Ja. Men skal det være love, skal det være divær, eller skal det være nullerne? Det skal være divær. Without You, Mariah Carey, eller I Wanna Dance With Somebody, Whitney Houston. Det skal være Whitney Houston. Whitney Houston. Så skal der danses. Har du så meget overskud nu med din store succes, at du også kan kaste et par moves ind? Det finder vi jo ud af. Ja, det gør vi da. Det eneste, du skal koncentrere dig rigtig meget om i hvert fald, ikke? Ja. Det er de 7 ord, jeg skal bruge. 7 ord. De 7 rigtige ord, jeg gerne vil have i slutningen. Ja. Når der ikke er mere musik, og teksten stopper der. Ja. Okay? 7. Men skulle du overskud til det, så smid bare på Whitney Houston moves ind. Det gør jeg. Okay. Guys and girl, I wanna dance with somebody. Somebody, I wanna feel it with somebody.
Det er rigtig, rigtig mange penge. Og ja, men jeg er bare så sikker på, at det er rigtigt. Men jeg bliver... Jeg bruger den med de to ord. For det vil være så dumt. Det er 100.000. Ja. Så du vil... Jeg vil gerne bruge den livline, hvor jeg må få to ord. Ja, det kan du. Og du kan placere dem lige i sætningen, hvor du vil. Det der heat. I wanna feel the... 5. Nummer 5 skal vi se først. Heat. Så er der i hvert fald en rigtig. Ja. De skal jo alle sammen være rigtige, for pengene er hjemme. Og du har et mere, du kan tjekke. 3. 3. Jamen, så ser jeg lås teksten. Vi fik tjekket to af ordene. Ja. Nu mangler vi bare de sidste 5. Ja. Hvis bare et af de ord er forkert, tak, så er du tilbage på de 25.000. Ellers er du på 125.000. Ja. Det er nogle pænt store is, du skal give i 6. ekstra. Ja, det må man sige. Der er to kategorier, to sange, der adskiller dig fra sangen til 500.000 kroner. Den, der skal bringe dig videre i første omgang, skal det være Love, eller skal det være Nullerne? Det skal være Nullerne. Ja. Det bliver så Private, My Secret Lover, eller Drømmer Jeg, Johnny Deluxe. Hvordan har du det med de to muligheder der? Altså, jeg tror, hvis jeg selv skulle kaste mig ud i det, så vil jeg nok, skulle tage Drømmer Jeg. Men hvis det så går galt, og jeg skal bruge en af mine hjælpesanger, så er det nok bedre med den ovenover. Mm-hmm. Ud fra den betragtning, at Thomas Troelsen er hvad? Sort? Blind? Jøde? Eller... ja, det er han jo. Ud fra ingenting i virkeligheden. Okay. Bare fordi. Ja. Men jeg tror altså, jeg tager Drømmer Jeg. Okay. Jeg kan høre, du allerede er begyndt at forberede dig. Ja. Men det, jeg skal bruge for dig i sidste ende, det, der er det vigtigste i det her, det er de 7 ord, når alt andet omkring dig stopper. Ja. Det er det, vi håber, du synger videre. Og hvis du sætter de 7 ord rigtigt på plads, så er der 175.000 på kontoen. Ja. Okay? Og det er noget med, at der er noget svensk i den her også, ikke? Hvis vi når så langt. Ja. Det ved vi ikke. Men det er rigtigt, der dukker noget svensk op på et tidspunkt. Men hey, det er da ikke noget problem. Nej. Vel, for en skolelærer. Ja. Jeg har jo også skandinavisk. Det ligger også det i pensum som dansk, ikke? Norsk og svensk i pensum. Ja, ja. Så jeg gider ikke at høre noget pjat nej, for dig. Nej. Godt så. Alle sides. Og her, jeg skal bede om Johnny Deluxe. Jeg nævner lige, bare for at du ikke glemmer, hvor vi er. Ja. 175.000 spiller vi om. Hvis ikke alle dine ord er rigtige, ryger du ned på 25.000. Hvis du mener, at de alle sammen er rigtige, kan du låse dem.
Men tænk nu, hvis det var udenfor. Jeg skal se de tre muligheder. Simpelthen fantastisk. Men du er uden for min radius. Når du er ude af den radius, hvis du er inden for min radius. Jeg vil gerne bede om at få etteren op, så jeg kan se den. Jeg ser etteren. Og de tre grønne er jo bare fordi, at de er ens i alle forslag. Men du er uden for min radius. Du er ude af den radius, hvis du er inden for min radius. Men du er uden. Lås teksten. Ja, det er rigtigt. Kan du mærke den? 175.000. Jeg kan ikke mærke, om det er rigtigt, men jeg håber det virkelig, virkelig meget. Du har en livline tilbage. Der er en sang mellem dig og sangen til 500.000 kroner. Ja, hold da op. Skal jeg vælge? Ja, det skal du faktisk, men der er jo ikke så meget at vælge mellem. Så det er det. ABBA, Knowing Me, Knowing You eller 1-2, Den Bedste Tid? Den Bedste Tid. Yes, yes. Er det? Eller bare. Det blev en dansk sang, ja, der kunne bringe dig op på 250.000 kroner. Vi skal bruge 9 af de danske ord. Og de skal være rigtige alle sammen. Ja. Du har stadig en livlinje tilbage. Ja. Hvis alle de 9 danske ord er rigtige, så ryger du op på 250.000. Ja, det er helt vildt. Hvad er det, de skal bruges til? Hvad er det første, du vil bruge dem til? Ja, nu har vi, ikke? Vi har fået styr på noget af det. Sådan noget. Så skal troldestuen på tur. Så troldestuen, som er? Det er Bertrams. Troldestuen, ikke? Nå, Bertus, så skal vi på tur. Fordi de har ikke rigtigt. Det er igen, og det kunne blive en lang politisk snak, og noget med det offentlige, og ikke nogen penge og sådan noget. Så, ja. Men så kan de kan vel også komme på bustur. Ligesom. Og den fikser du? Det gør jeg. Godt, så nu er det den bustur, du synger hjem. Ja. Med 1-2 og 9 ord. Ja. Okay. 1-2. Inde i mit hjerte, og plantede du et træ. Lad os lige få det på plads.
Jeg var ikke helt sikker på, hvad du sang, men jeg mener, at det lød som om, der var lidt flere ord. Langt inde i mit hjerte, ja, plantede du et træ. Det passer. Nu skal du tænke dig rigtig godt om, Kenneth. Ja, altså, jeg er ret sikker på, at det er rigtigt, men jeg vil gerne... Jeg kunne godt tænke mig at få noget hjælp her. Ja. Så kan man gøre det til en duet. Det kan man da sagtens. Ikke? Og jeg mener, der er ingen grund til ikke at bruge den livlinje, for du kan ikke have den med op til sangen om en halv million. Jeg vil spørge om Hasse vil komme herop. Vil Hasse det? Det bliver en helt ny konstellation af 1-2, vi skal have her, ikke? Jo. Så må I selv finde ud af, hvem der skal være Cecilie, og hvem der skal være Nina. Måske vi skal synge en sang. Ja. Det er det, I skal gøre. Under alle omstændigheder, så får I jo hjælp af søster Nordby herovre for. Ja. Så det bliver en lille smule i familien, ikke? Det er fantastisk. Er I klar? Jeg glæder mig til at høre jeres version, og hvad I ender med, når I kommer ned til de 9 uger. Og så til jeres stille. Okay. Ikke? Okay. Ja. Altid os. Vi kører. Once again. 1-2. Hvad du sang. Men det er rigtigt. Tror du ikke? Jo, det tror jeg ikke. Langt inde i mit hjerte plantede du et træ. Det er jo det lille liv. Hvad skulle det være? Langt inde i mit hjerte plantede du et træ. Langt er det mænd. Og det tror jeg gerne. Nå, hvor er det vildt. Ja, det er faktisk ret vildt. Jeg ved bare det rigtigt. Langt inde i mit hjerte. Det tror jeg også, plantede du et træ. Altså, du ved jo selv, hvad situationen er, ikke? Ja, det er du spiller om de 250.000. Hvis det er forkert, ryger du ned på 25.000. Hvis det er rigtigt, har du de 250.000. Du kan også vælge, hvis du siger, det er for nervøs til, så jeg går med de 145.000. Det er de 3 muligheder, der er. Og valget er fuldstændig dit. Hvad siger din mave der? Jamen, jeg synes, det er fuldstændig åndssvagt ikke at sige, ikke, haps. Nu siger det ikke lige nu. Nej. Men det er rigtig åndssvagt ikke at sige det. Men det er bare, altså, det er også helt vildt, jo, hvis det så er. På den anden side, altså 25, det var jo det, der var 0. Ja, ja. Jeg tror, jeg forstår resonemanget. Så, og det var jo det, jeg kom med. Ja. Mens du lige sunder dig og tager den endelige beslutning, så siger vi lige tak til dig, så kan du sætte dig ned. Så du skal tage den endelige beslutning. Det er rigtig småting, jeg vil sige, der var forkert ved det. Og småting, det er jo også forkert. Lås teksten. Ja!
hold da op. Det var noget en beslutning. Ja, det er bedst. Nogle gange bare gør det, ikke? Det er det. Lad os se. Man vinder i mit hjerte. Plantede du et træ. Lad os se den nederste linje. Nej. Først. Det er ikke den, jeg er i tvivl om. Lad os se inde i mit hjerte. Men inde, det må ikke være. Der skal kun et forkert ord til, at det hele er forkert. Spørgsmålet er, er langt rigtigt eller forkert? Nu har du et meget, meget alvorligt valg at gøre. Der er ikke flere livliner. Havde der været, ville du heller kunne bruge dem nu. Hvor er det vildt. Du kan vælge at tage et skud på sangen til 500.000 kroner. Hvis du vælger det, så har du allerede satset. Ja. Så er der ingen vej tilbage. Nej. Så du kan ikke synge den først og sige, ah, den kan jeg ikke, og så gå tilbage og gå med det der. Så du skal nu vælge mellem at takke, stop her, gå med 250.000, ja. Eller skyde på, at du kan løse ordgået til sammen til 500.000. Hvad vælger du? Tak for i aften. Ja. Du har vundet 250.000 kroner. Jeg tror godt, jeg vil invitere hele din familie med herop. I kommer bare herop. Bare kom alle sammen. Tillykke. Hej, hej, hej. Hvad skal jeg sige? 250.000. Det er jo for vanvittigt, det her. Måske bliver det lige så sindssygt næste gang, når vi spiller Så det synger! Tag et smut med i værstudiet lige om lidt. Og læn dig så godt tilbage og oplev stjernekrigen. Is Darth Vader my father? Your father, Jedi-ridderen.